fra Tisgård en træningskamp i dag mod et rigtig, rigtig stærkt norsk mandskab i Vålerenga. Vi spiller 0-0. Hvad var det for en oplevelse at spille den? Det var fedt at prøve at spille mod sådan et godt hold, og det er også rart at måle sig med nogle af de bedste her i Skandinavien, så det var en god kamp, synes jeg. Og i forhold til sidste træningskamp, hvor vi mødte OB, hvor det blev en 5-0 sejr, så kunne man godt mærke, at det her det var lige en nykket eller to år. Ja, det kunne man sagtens. Der var meget mere plads i OB-kampen. I den her kamp kan man godt mærke, at man skal tænke lidt hurtigere, man skal spille lidt hurtigere, og ja, man skal være lidt bedre. Så målmand, et clean sheet, det var det også i sidste træningskamp. Det må også betyde noget, alt andet lige. Ja, det er altid fedt at holde et clean sheet. Det er klart, jeg synes, det betyder lidt mere i sådan en kamp som den her, hvor man altså, hvor de også har nogle chancer, hvor man har nogle redninger, og hvor der er noget at lave. Hvor i OB-kampen, der får man ikke så mange berøringer på bolden. Sådan. Det er federe at sige clean sheet i den her kamp.